Halløj, og velkommen til en lille video her på kanalen, hvor jeg i dag spiller med Nufi. Og det er sådan, vi spiller det her der over 2 dage, så først er der lige et par games fra, når I ser det her, så må det være i forgårs. Ja, og så nogle lige nu her, hvor challenges kom ud, hvor vi så skulle klare dem. Og dem, som man kan se her, så har jeg simpelthen fået klaret dem alle sammen. Ja. Ja. Det er ikke så dårligt. Så det får jeg nogle clips af her. Men inden I får de clips, kodekøen er inde i itemshoppen. Lulululululu. Så er det dejligt. Og så må jeg også gerne lige subscribe og like og sådan ting, sikkert har gjort det. Og husk at tjekke min second kanal ud, som jeg lige har lavet, hvor der er GTA, hvis jeg vil se sådan noget. Hvor vi blandt andet spiller med Versinger og Saki og Nufi. Og hvad fanden var ellers med? Der var mange med. Jeg var bare 8-9 stykker, der så har spillet. Det der med, at man ikke kan ryge ned i venten mere. Og kan man ikke se mere overhovedet? Nej. Hvis tænker, at det er fikset. Det er lidt irriterende, fordi nu har jeg lige vendt mig virkelig meget til det. Ja, yeah, true. Kæft, den skader ingenting, sådan en grå tag her. Oh. Hallo. Nice. Uish. Og hvis man kan gemme den sådan en lidt... glider over os. Han har 20 HP. Knocked. Nice. Skal lige tænke. Hans mate tror jeg var bag ham. Ja. Han skulle lige headshot mig med eller andet. Han skulle lave en lyd. Nice. Ja, ovenpå. Og han er ovenpå døret. Ja, begge to. Der er 2 mænd. Hey, nok. Lige smadret taget. Her. For mig. Han er ikke mere skjold. Det små, tænker ham. Han døde der. Det er lort. Det er nok. Så er det skørt. Oh shit, det er bag på mig. Han skød igennem en rampe. Fedt. Fuck, han er bare død nu. Han er bare nok. Jeg er ikke blevet skudt. Skal reload. Og han flyver til månen. Fuck. Jeg tror, jeg skal spille den ud og få dit kort med, hvis jeg skal en chance. Og få dig med. Han flyver bare op. Bare endte livet. Nice. Kan jeg tage en lille shotgun med, jeg har? Ja, det kan jeg overleve det her, gør det? Jo. Jeg har nogle bål her. Popper lige 2 bål først, eller noget, så overlever jeg sgu. Ja. Vil du lande på mig? Død. Nej, så er 2 tilbage. Jeg har low ground. Det er bagpå, der er på mig, ja. Ej, den er ikke lovende. Oh fuck, den anden har jeg noget på mig. Ja, jeg er død. Ah, kom igen. Ej, det er uheldigt. Det var en god start, dog. Ja. Den kan man ikke klage over. Wow, okay, toxic spiller. Er det BMC-forklædning, eller hvad? Ah, det er helt nok, at 2 holder ind. Hey, dodged. Happy birthday. Hvad siger du? Det er bare happy birthday. Den kan man ikke mimik. Kan man ikke? Prøv at se om du kan mimik mig. Åh, oh, nu kan jeg. What? Sorry. Nu skulle han lige feature så. Jamen det er det, jeg tænker. Det går også. Så skulle man lige bruge navnet. Jeg blev lige forvirret. Så fløj ind, vendte mig om, kiggede på min telefon. Og så var jeg bare væk. Og jeg har fundet 2 af de nye. Og et big shield. Og en heavy sniper. 2 big shields. 2 af de nye, 3 big shields og en slurp. Det er en lame. Det er det faktisk ofte mere af de nye. Ja, det er faktisk launchpad og campfire. Det er faktisk en kæmpe lame, det er lige nu. Det er lidt et belastende sted at være. Ja, det er ikke det bedste at loot. Det virker ikke. Jeg går i salg og dør nu. Lame? Nej, det er ikke. Ja, mig.
10. Og det, jeg tror, du markerede mig. Åh, oh, det kunne jeg grine. Læg med! Hey! Heal dem! Nej, det skal vi ikke have noget af. Jeg ved ikke, hvor han er. Ej, han nok. Han splodte sig selv. Ja, han er mig. Han er ramt 4 skjold. Bygger han bare til munden? Han bygger bare til Mars, ja. Han burde også være low. Eller det er han også. Du ah, stopper. Han død. Ah, jeg har healing, jo. Han racer ikke. Oh. Nice. Lige præcis 100 HP har jeg. Hey. Oh, der er 40. Ain't not. Nice. Oh, der er nogen, der har den nye der. Wait, what? Det ramte mig. Jamen der er der, hvor bare var fuldstændig. Ja, han løber ham, ja. Han trappede mig. Prøvede at trappe mig. Han... Der er en trap over os. Ja. Uish. Ja, det kostede også. Ja, det er godt. Jeg har nogle af de nye der. Boom. Let's get it. Og lige den her med at kaste den ned på stormen. Eller ned på... Nogen lige foran os syd. Der kravler en myre på mig. What the fuck? Eller hvad? Er det myre? Ej, det er faktisk ondt. Lige midt i noget her, kan I ikke se det? Han er knocked, ham der stod med den. Ja, men han stod der også bare ude i det åbne, mand. Ja, ja. Hard fik jeg godt nok. Skal vi lige bruge de nye her, så du lige får noget liv? Ja, ja, hvor? Lige sådan af. Okay. Virker de igen væk, egentlig? Det gør de. Nej. Gør det ikke det? Fuck. Her er lige min stemme. Det er derfor, vi taber. Det er faktisk derfor. Jeg troede faktisk lige, at du edited den. Du lavede en dør, og det lagde lige mærke til. Jamen, det var heller ikke meningen, jeg skulle. Men så testede vi, kan man sige. Han død. Nice. Ham der, han er stadig derovre. Ja. Han er stadig at lave ballade. Ja, vi stadig ikke. Stadig på overfor East. Ja. Hvor er den rapt i dag? Ja, han har ikke sat den på. Inden vi er med. Han rammer 70. Han skal en den her vej. De er stadig øst, de andre, ikke? Jo, det går ud fra. Men der er stadig en mere, så. Der løber en. Han løber ham, der løber selv herude. Og den rammer det der, ikke? Ja, hvad vil du så gøre med? Han er ikke stadig en nok. Ja, han tog i storm, ham den anden der. Nå, okay. Nice. Han nokkede en. Så man kan first ham af den der. Ja, okay. Han ligger om. Han smækker ikke. Er det den sidste? Nej, der er en mere, der er en solospiller engang derfra. Nå, men har du ikke? Var det ikke ham, du nøglede? Eller nå? Nå, jo. What? Nej, what? Jo, det kan godt være, at det er så den sidste. Han er selvfølgelig ikke første endnu, det er rigtigt. Jo. Jeg er helt forvirret. Men jo, det er jo. En mod. Yes, vi er mod en. Undskyld. Han har med 70, eller 150. Sådan. Nice. Happy birthday. Jeg har... Hvor er den? Happy birthday! Okay. Toxic birthday. Det er sådan, man... Det er sådan, man fejrer bimse. Det er det. Kæppe L. Jeg skal lige have 2 sekunder. Sådan der, så er fødselsdagskagen på. Overall, how do you feel about Epic and Legendary versions of the Infinity Rifle? Det er lort. Men der kan være 2 vendings i... Nå, der er en vending, der lå du bare rigtig sent ind. Ja, det gjorde den. Jeg prøver at lande ved den. Ingen alligevel står udenfor. Oh shit. Det er selvfølgelig... Så sidder der en fucking default bag et skilt! Han er møg low. Han sidder på en... sidder bag en sten mere. Kan du ikke bare lige kaste dem der hurtigt? Jamen, der lagde også nogle minis over, så tænkte jeg, så kunne få dem et eller andet hvad sted. Hvad gjorde du, Kjell? Der var nogle minis et eller andet sted herovre af. Jeg kan lige tage en drumgun der igen. Lige back til drumgun. Han stod meget stille. Var de lige ved siden af? Eller hvad? Var de i den? Ja. Der! Han har kæften tag, den skader bare ingenting. Hvor er det den der? Hans ven kommer nu. Han der, han er skaldet på skjold. Ej, men... Fucking tag skader bare ingenting, mand. Jeez. Jeg fandt en mere af de nye.
En kaboom kaboom? Ja. Har du den på dig? Den anden ligger dernede med et skud i. Du er dygtig, Kønne. Du sagde det rigtigt. Gør det. Den anden ligger dernede, sagde du. Sådan. Progress. Der er så stormflip. Han kommer til dig, ja. Og loot. I det. You got him. Kæmpe skaldet. Kom på mig, det ikke det. Han er hvid. Jeg laver bare en ting. Han var en ven. Der er en mere. Der er to hold. Der er en død. Pæneren 67. Åh, den bounce tilbage. De prøver at komme lidt ned. Den ene er gået ned. Der er en lige videre. Mig, ja. Der er to mig. Jeg bygger bare. Det er nok. Nice. Jeg er mini lige. Ja. Den kommer over mig fra. Nej. Og den anden hen. Der er lige mig, ja. Ja. Han er ved. Nice. Der er lige mig. Ui. Ching. Ja, det er... Ja. Ui, fik chok. Nå. Der er en tilbage. Kan du bygge lidt noget? Jeg kan ikke finde ud af at lave det der ord. Nej, jeg er også ret dårlig. Den sidder herovre nordvest. Arm 7. Han har 70. Så han bare lige ned. Der var en lille bob. Ja, han var lidt fucked. Du fik mange kills, gjorde du ikke? Jeg fik 10. Ja. Var det ingen... Ej, var det først? Det var ikke første game, var det? Det var andet game. Yes, ja. God start stadigvæk. 2 kills! Ui, Luffy han flækker. Den er der jo ikke mere af dig. Nej, den er væk. Ugøl! Det er lidt videre foran den er henne. Wow, okay. Det er her nu, den er. Og det er sådan en dansk lokum, der står på et bjerg, som jo bare mener, der er en trone. Er en fort bare deroppe på toppen der? Er det? Ja. Ja, det er ikke noget. Der er folk ved mig, kan jeg høre. Der er folk her ved mig. Ja, men fordi vi har en chest mission her, så... Jamen, derfor kunne man godt lige dø her med. Der er en her også, godt. Der er to af mig, det er lidt... Ja, der er 3-4 stykker. Jamen, jeg simpelthen så kan du... Det er varmt herinde, jeg skal lige tænde min ventilator. Det er rigtig med timing. Jeg rebooter ikke, hvis du bliver død igen. Nej, du fik skis sådan. Han døde. Det var lige i hovedet. Det er vældig snyk. Og det var mens du kørte sniper. Kæmpe eat. Og skal vi bare komme til... Skal vi bare komme over mod... Nej, så sidder der en... What? Hvor fanden sidder han? Jeg vil lige poppe en sløb. Var det bagfra? What? Gem dig, kønner. Ja, jeg gemmer mig. Wait, jeg skulle måske... Hallo. Hallo, det er ham. Jeg kan komme op til ham, så har jeg. Han er nede nu. Der er en mere. Hun er dinget! Nej! Lad os bare fise hende. Ah, low hold time. Hun er så low. Om den anden, han ikke får meget liv, så er han også low. Der er en eller anden kat, der siger noget her. Jeg prøver at input her. Ej, jeg skulle bare have nakket ham helt at starte med. Det var heller. Nej, det var fint, vi skulle prøve. Han er... Lige præcis. Hvor er du henne? Jeg er stadig liv. Jeg ligger bag her, eller jeg ligger ved den her. Og der? Okay. Nok. Er han op? Han er nok. Hvor er det med hende, vi vil? Ingen idé. Så leder jeg efter den her. Hvor er snippet efter? Kan du komme herover? Umiddelbart. Det ved jeg ikke, om jeg tør. Jo. Jeg har fundet... The chicken, I will do. Jeg har fundet Fortbrighten. Ja, de er tæt på mig. De er meget aggressive. Jeg kommer over så.
Åh oh, nej, for jeg skal også finde forbejden. Så kom, okay, så kom jeg over. Det er, den er heroppe, der er stadig lyder, så. Jeg tror, det er nede. Er det? Det kan være, at de også skal have forbejden. Ja, den ene kommer op. Ja, jeg løber efter dem. Bagfra. Det er fræk. Det er snart, de åbner døren. Nej, okay, de bygger selvfølgelig. En low. Begge to, okay low. En nok. Uish. Okay, jeg tager en snegler efter. Gjorde du, hvad jeg lavede? Nej, men du skal løbe snart, for du ikke meget liv. Åh, jeg har ikke meget liv. En nok. Nice, du er. Han er ikke med skjolden sidst. Han dør i zonen. Nej, han skal blive videre fra zonen og her. Jeg går bare, han rifter. Okay, hans ven dør så. Good. Nice. Rift, fordi vi har kæmpe bedre færdig her. Hvor er du henne? Begge en nok. Åh, for den anden død. Der er nogen, der er nogen, kommer hen nu. Kommer nogen lige herhen. Ja, du kan bare komme herhen og til mig og rift. Han fik mig, okay. Det er selvfølgelig en ærgerlig ting, det her. Ja, de lover sig, de lover sig, ja. Vi er contestet. Yes. Jeg tror, jeg lander det her. Det gør jeg ikke. Han er lige under. Ja, jeg skyder ned. Nice. Nej. Nej. Oh, jeg lavede lort. Han finisher nok mig. Ej, jeg kom til at trykke på mig. Bare hop ned, Køln. Han er helt ude i det åbne. Ja, yeah, der er ikke noget liv. Bold i strømmen også. Jamen, hvordan fanden kommer man ind i dem? Ved jeg bare trykke E på dem, mens man er i strømmen. Men det går det hurtigt bare at tage. Ja, bare at tage strømmen måske går det hurtigere. Ja, du kom ind over. Så må jeg tage den i sove. Også folk her. Har de set mig? Nej, det har de ikke. Åh, oh, fuck. Jamen, jeg gør ingenting. Hallo? Fatter de ikke, at jeg faktisk bare løber på grund af, at jeg ikke gider at kæmpe lige nu? Okay, jeg har ikke flere med. Åh, oh, shit. Ah, det er uheldigt. Så går jeg bare all in på din her. Var du der? No. Ja, jeg er kommet over, ja. Nice. Det var skop. Skop game. Kæmpe skop. Fik mig. Nej, jeg fandt ud af. Fandt ud af, at jeg var skadet. Jeg er ikke en i zone. Pick me! Bye bye. Der kommer ikke. Gønne, du er ikke en aimer. Gønne, du er ikke en aimer. Det var så surprise kill. Hvad er den her der? I'm that kind of guy. Han er slow. Vi skal videre. Skal jeg hjem videre? Ja. Pa pa pa. Da pa da pa. En gamer lige nu på. Ja, ja, ja. En gamer. Lige fundet ham deres match. Er der ikke nogen match her? Åh, jo, der var masser af mat. Er der mere? Altså, de brugte dem ikke rigtigt. Nej, det er også det, jeg tænker. Jeg kan lyst til at heavy sniperen med, men jeg skal bruge min surprise pistol. Kønne the kind of guy to have mats to build, but ja. Do not do it. Mhm. Jeg overvurderede. Jeg spiller PUBG. Jeg kunne finde på det samme, ja. Jeg sidder og holder en fuck. Den er men faktisk meget god til at penetrere bygget. Ja, den er ikke dårlig. Men ved I, hvor jeg skyder fra? En af de her. Kønne! Let's go! Færdig, færdig, færdig! Han er over på den anden væg, op til højre væg. Sidder på en ramte ved Kønne. Han bliver... Han når det ikke. Han nåede det. Han er på en frizzle.
skal blive ved med at putte pressure på. Kønne, det er din mission, det der. Jeg skal have ham død. Han er stadig nede. Ja. Han er givet op på. Har han ikke det? Jo, han har. Ja, han er død, Kønne. Han behøver du ikke skyde med. Han er død. I det. Oh, i det. Yes. Det. Og den lykker. Se, du vinder. Ah, der er flere endnu. Ja, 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 men du vinder. Okay, han er alene ham der. He wild. Men ved I, hvor jeg er? Det går ikke nok. Oh, fuck. Oh, shit. Det er lige, hvad du står der. Jeg ved godt, hvor jeg er. Men du snakker lige med lige ud fra ham. Det er en sådan fake, jeg kan. Ah, jeg fik et surprise kill. Fint. Du fik to. Jeg fik to, det er rigtigt, men... Er en, der vil have landet lige ved mig, så må han også til lov til at dø. Så skal han bare dø. Skal han da. Han er nu. Og han livet. Så han er nok ikke med sin ven. Der er nogen over vest. På den anden side af parkeringspladsen. På parkeringspladsen. Jeg ramte en 69. Oh, that's a lot of damage. Jeg ramte en igen. Jeg gik all in på damage. Så jeg kommer ind fra siden. Jeg kan ikke komme af! Kold det inde. Jamen det gør jeg også. Jeg holder R inde. Oh my god. Nej, så, vi fik og jeg manglede 3 HP. Nå, okay. Vi fik den. Jeg holdt R inde i stedet. Åh, jeg er fuldstændig ikke med. Jeg er bare damage. Og der er folk her, what? Don't shoot me. Jeg har ikke gjort noget. Venner. For helvede. Og så fast i min egen bygning. Ja, jeg sidder fast i min egen bygning, og så bliver sniped. Oh my god. Ej, der sidder jeg i shifte. Bare der to i hovedet på mig. Prøv at komme væk. Smadrer min bold. Sad fast i min egen bygning. Bare kom over. Bare... Jeg kunne bare gå over og tage den mega målløs der. Ja, det gør jeg. Ja, det er den, du skulle smadre for at få den. Nå. Jeg smadrer ham bare ud sådan... bare fordi det er dig. Ja. Okay, jeg smadrer ting. Ej, så er der fuglesang og alt muligt. Kan du høre det? Ja, det gør ingenting. Det er meget hyggeligt. Ja, det er faktisk meget hyggeligt. Jeg tog sådan, at jeg skyder dem lige. Nej. Det er skyld i det her. Det er lidt voldsomt. Det vil jeg ikke gøre en del af. Jeg tænkte, vi følges ad. Jeg kommer nok til at shifte lige om lidt. Jeg har fundet en armor play. Nu røg en Ufi. Hans computer crashede simpelthen. Det er fandme uheldigt. Nå, så skal jeg selv lige finde en ammo crate her. Så måske. Den er åben for helvede. Hvad er en her ved jer? Er der en her? Den er også åben. For helvede. Oh shit. Vi satser. Fuck om jeg dør. Jeg skal have den ammo crate. Ammo crate. Yes. Ja tak. Bloom! Wow, Bloom! You hate to see it. Har de mats? Der har de vandet liv. Er han en launchpad? Nej, han er glider redeployed, det vil jeg gerne have. Du kan ikke sætte en trap. Jeg kan ikke sætte en trap. Hvorfor land? Oh my god. Stupid game. Du er her? Nej. Hvad er han henne? Jeg kunne lige høre den, men jeg kan ikke se den. Wait, what?
Og der er ikke Mads. Jeg er ikke match. Det er simpelthen heldigt det her. Fuck, jeg sætter den forkert. Jeg fik den! Yes! Han har skjold. Og så også en AFK dernede. Okay, yes. Og så får man lige sådan en rap her, så slutter af på. Hold da kæft, for nice. Men det var simpelthen det for den her video. Hvis I kunne lide den, smid den gerne like og subscribe også gerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare næste gang. Det var den der. Hej!